Hvad du bare der? Så Simon svarer, blokerer igen, op på alt muligt, så skal jeg fortsætte, det er øverste sten. Okay, den er godt. Den er også. Som før, blokerer svineri, op på alt muligt, og fortsætte. I tænker også. Og så er der frit lav til, hvad I kan komme i tanke om at låse, som Bo han lavede ude der varme her, der sagde. Det er enormt gode til, så det synes jeg bare, I skal gøre. Vi har allerede lavet os en dimsedut.